Ja, indtil 1896, så var hovederhvervet i Vong jo fiskeri. Men så kommer der en mand dernede, der forændrede noget på forholdene dernede, når han ville vel kalde samfundsmæssig udvikling. Det var Jakob Mogensen, der flyttede dernede og etablerede et stenværk dernede. Flere ud af fiskerne, de blev stenhervjere. Der flyttede stenhuggere derned med deres familie, og der var også en adskillige ungkager, der kom derned og fik arbejde. En af dem, det var Georg Hansen, som blev min farfar. Han fik lov at oplære 2 af sine sønner, han havde 3, og til at blive stenhuggere. Det var ikke så længe efter, at min far blev udlært, at han arbejdede i Vong. Det gjorde heller ikke min farbror, Anker Hansen. Men han vendte tilbage til Vong og var stenværksbestyrer i godt 25 år. Jeg har aldrig boet nede i Vong. Jeg har holdt mig sådan lige i udkanten. Men jeg mente, jeg kendte så meget til Vong, så jeg tog og sagde ja til at skrive en lille artikel. Jeg har skrevet lidt om stenværket, om haven, hvor de udskivede de færdige stenprodukter, og lidt om kadrejeriet, som fiskerne drev op igennem 1800-tallet. Kadrejeri, det hører under de almindelige toldregler for ingen udførsel ud af varer. Men på et tidspunkt, så blev reglerne strammet, eller man fik så mange toldere på Bornholm, så man kunne håndhæve reglerne. Så når fiskerne de rodede ud og handlede med skib, der lå underdrejet uden for Vong, så måtte de ikke ro tilbage til Vong, men skulle søge direkte til en havn, hvor der var et toldsted. Så de kunne se, om der lå nogen varer i buding, som skulle fortoldes. Det vil sige, de skulle ro en tur til Hasle eller til Arlinge, før de måtte komme hjem til Vong. Og det var ikke særlig smart. Hvis de blev taget i og havde nogle varer med en til Bornholm, som ikke var deklareret, så mistede de deres kadrejer bevilling. Men det lykkedes dem at få et toldsted nede i Vong. De 12 grundejere, der var dernede i 1862, de gik sammen og stiftede interessentskabet for toldbygningen i Vong. De fik opført et 5-fagshus nede på havn, som de lejede ud til toldvæsenet. Der kunne så bo en toldassistent. Man havde også et andet fællesskab i Vong. I forbindelse med, at de bornholmske udmærksjord, Højlyngingen, strandmærkerne osv. blev udskiftet midt i 1800-tallet, så fik Vongeboerne overdraget 25 tynge land udmærken omkring Vong som fælleseje. Jeg har skrevet lidt om, hvordan de forvaltede dette fællesskab. Det gjorde de i øvrigt meget demokratisk. Der blev ført en protokol fra 1878 til 1938, hvor dette fællesskab ophører. Den befinder sig i privateje i et sted på Sjælland, men det har lykkedes mig at få lov at tjekke i den. Jeg nævner også, at allerede i 1816 så fik Vongeboerne mulighed for at købe sig et stykke jord oven for Vong, hvor de kunne dyrke lidt korn eller hø, så de havde vinterfrø til deres ko og deres får. Jeg ved, at 6 ejendomme i Vong havde matrikler
eller parceller oppe på landet, som var udstykket fra en gård, der hed Krakgård. Hvis et hus blev solgt i Yvonne, for eksempel i 1870'erne, så kunne der i handlen foruden grund og hus indgå en 12. del ud af toldbygningen, en 12. del ud af udmærkslodden og en matrikel oppe på landet. Jeg har fortalt lidt om en meget driftig dame nede i Yvonne, Madame Svært. Hendes mand døde i 1896, for at vende tilbage til det årstallet. Og da var hun 50 år, da hun mistede sin mand. Men hun gik ufortrødent i gang med at oprette et pensionat med beværterbevilling. Der havde de ungkærerne, jeg nævnte før, mulighed for at få kost og logi, og turister og andre, der kom til Yvonne, de kunne komme ind og få noget at spise og drikke. Jeg fortæller også lidt om maleren Claus Johansen. Han boede på Sjælland, men siden 1914 tog han gerne til Bornholm om sommeren. Det var der jo mange kunstmalere, der gjorde. I 1924 dukkede han op i Rutsker, og der blev han boende, til han døde i 1943. Han boede ikke bare i en sted, men 6 forskellige steder. I Kraking på Bymølland, 3 steder nede i Yvonne, og til sidst på Rosenlund oppe ved Torpebakkerne. Det var min mor, bror, Anton Pedersen og tante Oline, der tog sig pænt ud af ham. Og det var dem, der flyttede rundt, og Claus, han fulgte bare med. Jeg var 11 år, da Claus Johansen døde. Jeg husker ham som en stille, rar og behagelig mand. Han kom i vores hjem, og jeg mødte ham jo, når vi besøgte onkel og tante. Ja, og til sidst, eftersom jeg bor i et område over en forvogn, der hedder Kraking, så kunne jeg ikke nære mig for at fortælle, hvorfor det hedder Krakadsil, og hvad forbindelse der er mellem Kraking og den hjemmesiden på internettet, der hedder krak.dk, hvor man kan gå ind og finde adresser og telefonnummer og meget andet. Det var vist, hvad jeg nåede at få med det indlæg. Ja.